Hej, jeg er Nejse, og det er min medvært. Som rimer på hvad? Det ved jeg ikke. Badara! Tror jeg. Ja, jeg er ikke særlig klog. Ja, vi er nu en meget interessante værter. Men vores bedste nummer, det er... Hvad er vi værter for? Det ved jeg ikke, vi er værter for. Ja, så foregår på Louises telefon. Vores regning, men whatever. Nå. Det kan man altså godt grine af. Har du? Nej. Har du? Nej. Han er vild. Godt, jeg er den blander.